Okay. Nå. Rasmus. Ja. Kan du sige hej til YouTube? Hej YouTube. Spiller noget monster-spil i dag. Rasmus han vil guide os igennem. Så du viser, du fører bare an, Ralle. Hvor skal vi hen? Okay, så det godt. Se hvor langt vi kan nå på 10 minutter. Okay, Se om vi kan nakke nogle monster. jeg har fundet en monster. Nice. Venter du på mig, Ralle? Ja. Så er jeg med. Ja. Må vi se, Rasmus. Hvad? Jeg siger, det må vi jo se. Nå, vi skal videre, Ralle, skal vi ikke? Jamen, jeg venter på dig. Du går bare. Jeg er lige bag dig. Nice. Godt lavet, Ralle. Ja. Do not open this door. Spawner han bare hver gang? Nej, luk mig ud! Beklager, Ralle. Luk mig ud! Okay. Bare luk. Okay, derind. Nej! For helvede! For sat! Jeg lukkede dig ud, da du sagde luk ud. Ej, nej. For helvede, det er også, dreng. Kraftedeme. Jeg sætte ham bare på noget. Det var kraftedeme højt, mand. Men så Ralle? Ved de dem på YouTube godt, hvor mange år du er? Nej, det tror jeg ikke. Vil tror du ikke. så sige det? Jamen, jeg er 19 år gammel. Og jeg er 11 år. Ja, det er min fætter Ralle, vi sidder og spiller med i dag. 11 år gammel. Jeg er gået ind i det der julebiome, Rasmus. Okay, det gør jeg også lidt nu. Ej, jeg er død. No!